Jamen, jeg hedder Anne Bakker og er uddannet bibliotekar fra Danmarks Biblioteksskole i 1995. Og for tiden er jeg i gang med en master i IKT og læring fra Aalborg Universitet. Og det er noget, mit arbejde betaler for. Og udover at jeg selv synes, at det her med IKT, altså informations- og kommunikationsteknologi, er mega spændende felt, så er hele vores organisation, altså Københavns Universitetsbibliotek, i gang med en omstillingsproces hen mod meget mere online og blended learning. Så det er meningen egentlig, at jeg skal indgå i et team, hvor jeg har en rolle som e-læringskonsulent her på lidt længere sigt, hvor jeg kan spare med mine kolleger, altså hvis og når de ønsker noget mere blended learning. I dagligdagen der arbejder jeg hovedsageligt med undervisning og vejledning i litteratursøgning og i referencehåndtering over for studerende. Og det har jeg gjort i de 11 år, jeg har været ansat. Og så er jeg meget tit involveret i forskellige større eller mindre projekter. Vi har lige afsluttet et lidt mindre projekt med to andre universitetsbiblioteker omkring studerendes eller ophavsret i forhold til studerende, hvor vi har lavet noget digital undervisning, formidling. Og jeg er med i et større projekt, som først slutter om halvandet år nærmest. Det er et toårigt projekt, der handler om studerendes digitale akademiske kompetencer. Meget mundret. Stak hedder det sådan helt forkortet. Og det er også vanvittigt spændende, fordi vi selv, os der er med, på en eller anden måde får noget kompetenceudvikling. Og det vi gør er at lave læringsmønstre, eller vi skal udvikle læringsmønstre, eller læringsdesigns kan man kalde det, som bliver lagt op på en såkaldt Open Educational Resource Platform, en OER. Og sådan en, det betyder sådan set, altså ligesom man har Open Access, Open Science, Open alt muligt, så har man også sådan noget med Educational Resources. Og det kan være alt fra lærebøger og til hele kursusforløb, der bliver lagt op på sådan en, og som alle frit kan benytte og måske også remixe ud fra og gøre brug, som man vil, under sådan en, noget, der hedder en Creative Commons licens. Det er det, vi beskæftiger os med nu, og det håber jeg, at rigtig mange undervisere rundt omkring på bibliotekarerne måske kan få glæde af og inspiration fra. Her, når jeg så taler lidt om IKT eller informations- og kommunikationsteknologi, så kan jeg faktisk ikke lade være med at tænke på de to projekter, som jeg lige har omtalt. Fordi det samarbejde, vi har haft på tværs af landet nærmest, det havde nok ikke kunne lade sig gøre. Det havde i hvert fald ikke været så effektivt, hvis ikke vi havde benyttet os af kommunikationsteknologier. For eksempel videokonferencesystemer og forskellige værktøjer, samarbejdsværktøjer til både videndeling og til samarbejde omkring at skrive og kommentere og alt sådan noget der. Så på den måde bruger vi det jo hele tiden i vores dagligdag. Men med hensyn til e-læring, så kan det jo sådan set også være alt fra små videoinstrukser, podcasts, over online quizzes og sådan forskellige elementer, man kan bruge til at støtte sine studerende med i undervisningen. Det kan også være store online kurser, som dem man kender fra Coursera-platformen, sådan open platform også til e-læring eller Open University osv., eller på learning management systemer. Så det kan spænde vidt, altså fra det ganske små til det ganske store. Så har jeg også talt jer lige lidt om blended learning før, og det betyder jo sådan set bare, at man blander fysisk undervisning med online undervisning, der hvor det nu giver mest mening. Der er en del undervisere, der bruger det, der hedder The Flipped Classroom, hvor de simpelthen vender undervisningen om, så de studerende de skal se eller gennemgå en forelæsning derhjemme. Altså underviseren har lagt en forelæsning op et eller andet sted, og den forbereder de sig så på. Og så i selve undervisningen bruger de tiden på spørgsmål, aktiviteter og øvelser i stedet for. I mit arbejde med undervisning trækker jeg rigtig meget på de informationskompetencer, som jeg har lært og har erfaring med, specielt fra oprindeligt biblioteksskolen, men også på
efterhånden, altså på rigtig mange andre måder. Det er jo et område, der slet ikke står stille. Mængden af information vokser ekstremt, og der udvikles hele tiden nye værktøjer, nye metoder til for eksempel både ja, at søge, finde, analysere tekst med osv. Man kan bare tænke på ja, kunstig intelligens og på tekstmining og sådan nogle lidt nyere felter, som vi er nødt til at følge med i og udvikle os indenfor som informationsspecialister. Derudover så trækker jeg en del på mine undervisningskompetencer, som jeg har fået gennem videndeling med mine kolleger, en hel masse kurser, og nu også altså den master, jeg så er ved at tage, som spiller godt sammen med både alt det her nye inden for informationsteknologi og inden for didaktik og undervisning. Det vigtigste i mit arbejde, det er fokus på de studerende, som er vores primære, eller, ja, vores primære målgruppe. Og at klæde dem på faktisk også til at blive informationskompetente, så godt vi nu kan. Det sværeste er så også netop at klæde dem på til at blive informationskompetente, fordi vi har så lidt tid sammen med dem. Og ofte er det meget korte kursusforløb, og tit ser vi måske en eller to gange, fordi meget af det også er baseret på frivillighed, når de kommer. En hel del er i hvert fald. Så det bakser vi lidt med, hvordan vi bedre kan nå vores studerende, fordi det også er nogle rigtig vigtige kompetencer for dem i løbet af deres studieliv. Men hvis jeg skulle give et par gode råd omkring arbejde med e-læring, så skulle det bare være at springe ud i det. Altså start i det små, lav en PowerPoint med speak, eller måske nogle skærmoptagelser med lidt lyd på i forskellige sammenhæng. Det kan være til noget undervisning, hvor du ved, at det er noget, du aldrig kan nå at komme ind på, men som er vigtigt eller et eller andet. Og så gå ud og tjek på nettet, se på YouTube, hvad ligger der? Hvad ligger der på nogle af de store online learning platforme? Coursera eller Open University eller lignende. Spring ud i det. Det er ikke spor farligt. Det er sjovt.